Glemt at gabe. Det er noget nyt på Mongo TV. Jeg skal gabe et halvt minut, inden vi skal optage. Men det skal jeg lige gøre, inden jeg trykker på knappen. Men god aften og velkommen. Gjort plads til 10 videoer i dag af min nye lejlighed. Det var 9 ud af 10. Jeg har lavet en politikvideo før. Jeg tænkte på, at jeg har taget lidt penge fra min lønkonto, så jeg har gemt de fleste af mine YouTube-penge, så jeg har stadig penge. Jeg kunne spise pizza og alt muligt også. Jeg kan også tage på værtshus. Jeg kan også tage også penge til at tage taxa til København. 400-500 kunne man også gøre. Og gå på café og sidde og drikke fadøl til 70 kroner stykket, men det gør jeg så ikke. Men jeg har taget lidt penge fra min lønkonto, ikke særlig meget. Jeg har taget et par 100 kroner, så jeg tænkte på lige cykle til Brugsen. Eller lille, det kan også være, du skal ikke have slæk i dag. Købt nogle, det er så Netto, der har de der saltede skruer, men jeg kan også bare tage Brugsen, for jeg kan bedst lide cola på Brugsen. Køb en enkelt cola og lægge tilbage der, fordi jeg har taget hul på den her. Min fredagscola. Jeg kunne købe en cola og pose chips til 12-13 kroner og sådan. Ikke noget slik i dag, fordi jeg kan ikke tåle det der kris, jeg køber der. Min mave kan ikke tåle det der. Så tænkte jeg at købe, jeg købte $500 million ind i mit spil. Jeg købte 1000 kasser mad og alt muligt andet, så de står sæt på plads nu. Så kom ud af døren. Jeg havde tænkt mig at lige smide 2 rækker det her ned i poser, tage med ned i kælderen. Det er bare lige at lægge dem ned. Lige at lægge dem ned. En plastikpose og knude på, og så ud af døren der. Så de smider den der pude der ligger savlet i 10 år. Den er blevet helt gul. Jeg tror ikke den er helt gul. Jeg ligger savlet på den der pude der i 10 år. Smid den ud af min lejlighed. Og der er tom flaske. Tag den med ned. Tag den flaske med ned. Fordi jeg ikke sad særlig meget. Jeg kun taget lidt penge der. Jeg skulle bruge penge til noget andet. Skulle skælde nøglen. Så jeg har kun cirka 100 kroner, jeg kan bruge. Men det er også, cola koster 12 kroner på pant. Og en flaske der, det er 10 kroner. Og så 12 kroner, 13 kroner chips, og så det er kun lidt over 20 kroner. Så lad os gøre det. Så er der sket noget igen i dag. Så der står mange af de her. Der står 4-5 stykker som pose. Jeg skal lige tælle, når jeg kommer ned. Og det går nok en lang pose. Der har jeg 2 nu. En hver hånd. Jeg kan ikke se noget som helst. Køb sådan en mere her. Den tror jeg har haft i 10 år, hvor man kan købe Netto lige og sådan nogle skraldeposer. Så det kan godt være, at jeg kommer til at smide den her ud, når jeg flytter.
hvad jeg gør, hvis jeg lader midlertidigt genhus. Det var mange, hvis jeg har 10 poser og sådan nogle her. Det er 40, sådan jeg har købt 100. Jeg har købt nærmest 100 af de her på Nyborg. Sådan en hel pallefuld. Simpelthen, jeg havde så mange ting. Så købte jeg 30 flyttekasser og sådan noget. Det er fuld andet, jeg købte også. Trækvogn til haveaffald. Men en trækvogn til haveaffald på sådan en tip, nu har Nyborg haft den. Så den gik stykker i hjulene, den blev sådan helt ekset. Og fordi jeg har alt for meget vægtbrøs med bokser, bare alt muligt, jeg har haft ovenpå. Her, så skal jeg en knude på. Langt nok, der mangler lige 5 par centimeter, man kan godt lige sådan bænde sådan en dårlig knude. Det er i hvert fald 40. Jeg kan lige prøve om det var sat kassen anderledes på de andre. Jeg skal kassen er på højkant, og om jeg kan blive lidt længere der. Sæt den er sådan der på. Det er hurtigt. Her, det gør jeg. Den bliver lige 2 cm længere der. Sådan der, det skal stå sådan her. Det er kun 4 der i. Det kan godt være, det var lige trin, det kan godt være, der kun er 4. Så er der mange flere poser, jeg har taget dem op i 5. Så er der lidt mere. Så er der 4 poser mere. Så skal det skidt, når jeg kommer ned. Det må være kun at tage. Så jeg vil gerne på højde med en lille ved at tage mine bukser der. Så 3x large. Jeg er så tyk, når jeg skal have et større t-shirt. Jeg vil ikke tage dem fra endnu, fordi jeg skal ikke veje 130 kilo. Så spiser tips nu, hvad det gør vi så. Jeg lægger det der toppen af knækkerne. Der. Det er kun 4 i. Her er korter.
til at masse dem ned. Det er fint nok, det der. Gider ikke med det. Jeg skal lave 3 poser mere, der er så bare ikke 3. Der er kun en pose tilbage. Så lad os bare tage 2 med, så jeg ikke skal gå sådan helt jævnt her. Ud af den her. Men lad dem være der, fordi så kan jeg sidde og optage det. Tænk på at skubbe dem derud. Men lad dem nu bare være der, for de skal ned i morgen og gøre det i morgen. Og jeg tænker på at rykke dem herud. Så, men de skal ikke stå det her, fordi jeg går her om natten, går her. Lad det mørkt. Lad os få nogle bukser på. Så laver en video, når jeg kommer hjem. Det vil jeg gøre sådan en John venter på bedre tider der, fordi jeg har været på min netbank. Jeg har renskrevet mit budget for næste måned. Har cirka 5.000 til rådighed. Det er jo fint nok. Så lidt mad og sådan noget. Altså 5.000, når jeg betaler det, når man har skæld på en måde. Det vil så sige, de måneder, jeg har bredbånd, jamen så har jeg så kun 4.000. Men altså, det er jo lidt svært at spare op, hvis man skal bruge 2-3.000 kroner til 100 kroner om dagen til mad og lommepenge, og så spare 1.000 kroner op eller så. Så jeg prøver at gemme 3.000 kroner alligevel. Gemme lidt over 3.000 af de der 5.000. Fordi så har jeg et dejligt rundt beløb. Så har jeg et dejligt rundt beløb tilbage på den. Men det er stadig ikke nok. Det er ikke nok til et måneds husleje, men næsten. Der er nok til et måneds husleje. Der er mere. Så jeg trækker min boligstøtte fra. Så så der er sket noget i dag. Men altså, jeg skal bo her indtil næste sommer, eller måske hele resten af næste år. Jeg ved ikke, hvornår det er min tur til at blive genhuset, så det hele skal altså ikke ned. Alting skal altså ikke ned i kasser og sådan noget. Så var der flere ting, vi kan lave, der bare ikke sikkert, jeg løser i morgen. Den her skal tømmes. Det betyder også, at det er mere besværligt. De her papirer, så skal jeg til at have sådan en kasse med alle mulige papir. Jeg lader den her op igen. Skal kigge den her igen. Der er 3 poser her. Jeg skal kigge de her ting igennem. Fordi hvis jeg nu kunne finde en kasse ting, så den her kunne komme, den om 2, det er det der bestik, den kunne komme nederst her. Og nogenlunde samme størrelse som de her bum, jeg skal lige passe på, for det kan man altså ikke gøre. Den er nogenlunde samme størrelse, den her. Så den her er vidt tung, så den kan godt komme nederst her. Jeg skal bare tømme med en kasse. Men altså, den er rimelig, skulle faktisk 2 kasser, den her. 4 kasser skal den her. For den er simpelthen for tung. Så må du lige finde ud af, hvad vi gør.
med det der. Jeg skal købe den malkulator. Jeg skal købe sådan en malkulator. Om det skal jeg sidde, det vil jeg ikke, kan ikke sidde og filme. I hvert fald ikke mens jeg gør det, for det der står navn, adresser og CPR-nummer og sagsnummer og noget. Det kommer til at tage flere uger at gøre. Jeg skal også tænke på, hvad jeg skal makulere. Skal makulere gamle journaler fra kommunerne og sådan. Fra 1980'erne og 90'erne. Altså fra sagsbehandler sådan nogle journaler fra dengang jeg var på kontanthjælp. Og det skal ikke ud og ligge på internet engang. Så der deler mit livshistorie. Også alle de der breve, jeg har fra min gamle mor, som har skrevet flere hundrede breve til mig. Den kommer jeg nok også til at makulere en gang. De skal altså heller ikke havne ude af offentligt på internet. Men det kunne jeg jo lave en kasse. Lave en kasse, så det er en sød, venligst makulere disse breve, når jeg er gået bort eller så. Det kunne jeg også godt skrive testamenter og sådan nogle ting, men altså jeg er ikke ved at gå bort endnu. Så jeg har ikke nogen børn og arvinger, så rigtigt. Så lad os komme ud. Lad os bare købe en cola og en pose chips. Er det billigt? Det koster så 13 kroner i pose. Det koster 10 kroner i Netto der. Tømme en lommer der. De går op hele tiden. De her, når jeg tager en ud, de går løs hele tiden ud af posen her. Så det er vist et spørg hele tiden. Jeg har en masse løs. Så kan jeg lægge dem herud. Så det ikke ser så voldsomt ud der. Nej, det er bare nogen, der har krøllet. De ikke brugt det der. De er bare krøllet. Vi kan også lægge dem her. Jeg har brugt det er en der har brugt snokler. Jeg kan godt pusse næsen lidt, selvom de er krøllet der. Så. Men lad os komme ud af døren. Jeg er løbet tør for at købe ud også. Den her i lommen. Så lad os komme ud af døren.